så er det altså i dag Malaga halvmaraton løber af stablen, hvor Christine skal ud og løbe, og jeg bare skal hæppe af lungernes fulde kraft. Lige nu er vi på vej op til startområdet, som ligger lige deroppe faktisk, så vi er heldigvis ikke særlig langt derop til. Der er startportalen simpelthen, og starten den går om 3 kvarter præcist, og jeg kan godt mærke, at selvom jeg ikke skulle løbe, så er jeg faktisk ret nervøs. Det her er også opvarmningsområdet. Folk lige render op og ned af vejen her for at varme op. Og lige om lidt, så er det altså Christine, der løber op og ned af vejen for at løbe op for at teste det her med, om hun slipper for sidestik til at starte med. Det er et lille eksperiment, hun er gang i, så det prøver hun også her. Og hun er en lille smule nervøs, som man kan se. Det er også godt, fordi så er det bare som om, der er noget på spil, ikke? Og der løb hun sgu afsted på lidt opvarmning. Det er altså Christine, der løber lige der. Må jeg lige høre om en enkelt ting? Er du egentlig klar? Nej. Jeg tror, du er så klar. Det er bare nervøsiteten, der snakker. Christine er klar. Bare vent og se. Nu skal hun lige tisse af, og så skal hun over i startblokken. Og så skal jeg bare hip. Jeg glæder mig, men jeg vil fandme også gerne have løbet lige her. Det kunne være nice. Næste år, så er jeg helt sikkert klar. Så sætter jeg en PR hernede, det lover jeg. Og alt er, som vi kender det, lang kø til toiletterne. Klar toiletbesøget, men som altid, så bliver det altid en lille smule pres på tid. Så ja, det er bare irriterende, men sådan er det. Malaga har ikke specielt mange toiletter hernede. Så er Christine på vejen i startboksen. Jeg ved ikke helt, hvor meget I hørte af det sidste videoklip, fordi at den højtaler der, den larmede satme meget. Men Christine står i startboks nu, startboks nummer 3, og er klar til at løbe afsted her om 10 minutter. Jeg er på vej op forbi målområdet, hvor jeg så starter en livestream. Det er i hvert fald planen. Nu skal jeg lige se, om jeg når derop, fordi at, jamen, der er selvfølgelig også bare mange mennesker. Det er også race day, og gaderne er ikke så store her. Christine er altså sendt afsted, og jeg er hoppet ned til, hvor vi står. I kan se, dernede, der kommer de løbende nedefra, og så den her vej op ved 7 km mærket. Og planen har ændret sig en lille smule. Planen var at stå ved start, 7 og mål. Men da jeg gik og havde en livestream, der kom jeg sgu sådan en tanke om, at man skal ud og vinde ude på, det kan I ikke se, men her bag mig, herovre. Lige derude, der er en havne, hvad skal man sige, promenade, hvor man løber ud, langt ud til havnen og vender. Og der er alligevel en 4 km, eller 3 km eller sådan noget. Og ideen er så at filme ind her omkring, ja, jeg ved sgu ikke rigtig, hvor meget vi er ved. 7-8 er vi nok, fordi jeg er gået lidt længere ned. Og så hoppe ud til promenaden derude, sådan, så vi kan få hende, når hun løber tilbage. Og så ved mål, så der kommer lige et ekstra stop ind til mig. Nu kan man altså godt mærke, at solen den er stået op. Det er begyndt at blive en lille smule varmt. Christine har løbet i 56 minutter og er et godt stykke over halvvejs. Vi så hende lige ved 11,5 km, som I kan se på videoen. Kommer hun altså løbende forbi. Det er godt, skat! Jeg prøvede at spotte hende to gange, eller en gang før ved start. Der så jeg hende altså ikke. Så prøvede jeg igen ved 8 km. Så jeg hende heller ikke. Så løb jeg over til 11,5 km, og der så jeg hende heldigvis. Nu er jeg på vej til mål for at se de hurtigste løbere løbe i mål, og så selvfølgelig se, om jeg ikke kan få en video af Christine, som løber i mål. Så lad os se, hvad der sker. Nu skal jeg først lige finde mål. Og der er den første løber på halvmaratonen. 1:05:43. Og her har vi nummer 2. En 06 11. Og for god ordens skyld har vi lige nummer 3 også. Og det er nummer 3 på halvmaraton. Og nummer 4 hurtigt efter, men nummer 3 er 1:06:32. Og halvmaratonet, splittiden for maratonet der var nok en time 03:32, give and take. Vi må lige se, hvad den klokker ind rigtigt på. Nu mangler vi bare Christine, og der går nok lige op. Forhåbentlig.
mindre end en halv time. Nu ser vi, uanset hvad, så er varmen taget til. Det er 20 grader nu, og det er også nu, at maraton, eller halvmaratonet, det bliver hårdest, ikke? Hun har løbet en time og 6 minutter. Så nu skal der bide tænder sammen, ballerne skal klemme sammen, og så skal hun bare i mål. Kom så, baby! Skanner, du skal i mål herover. Herover. Du skal i mål der. Så er Christine lige kommet i mål, og det var en ny PR. 1:31:16. Jeg lyver ikke, det står lige der. Der har vi altså dagens kvinde i skysovs. 1:31:16 siger tiden officielt, og Christine har fået en lille blodnæs, men hellere det, og så få en PR, end ingen PR. Så det er, vi skal have sparkling water og mad på min regning og alt muligt. Så det er en god dag i dag, for helvede. Tillykke, baby. Som Kirstine siger, nu gider jeg ikke mere. Men det siger hun altid, når hun kommer ind. Og så, når vi er på vej hjem i flyveren, siger hun, skulle vi ikke også booke tid til halvmaraton? Og så booker vi en tid til næste år. Så succesfuldt løb. Det kunne ikke være bedre. Over 1 minut og 20 sekunders PR, det er tror jeg faktisk lige præcis der. Det er fandme godkendt, så nu skal vi lige hjem. Christine skal have en trøje på om lidt, så hun ikke bliver kold, og hjem i bad. 19 grader. Vi overvejer måske at se, om vi kunne filme noget hernede, men jeg tror vi venter. Vi har masser af videoer. Jeg har jo også filmet lidt på løbet på ruten og sådan noget, så. Ja, jeg har en god video. I kan se den her video, der er her. Det er Christine, der lige er kommet ind, hvor jeg lige fangede hende. Så det er hårdt, og det er sådan, det skal være. Og man må godt være en død fisk, når man kommer over målstregen. Det skal man næsten være. Så Christine har løbet suverænt. Så det kunne ikke være bedre. Jeg er helt glad. Nu kan jeg også ånde lettet op. Nu ved jeg, at hun er i mål igen, og så oven i købet med en PR. Så bliver det altså ikke bedre. Nu har Christine og jeg sådan set hele vejen for os selv, så vi prøver lige at se, om Christine ikke lige kan bide ballerne sammen, og så tager vi lige en reel, også selvom hun desværre, som I kan se, lige nu står og bikser lidt med en krampe. Vi prøver, fordi det her, det er så once in a lifetime, at få lov til at løbe sådan en stor vej under en masse grønt. Så nu prøver vi lige, og så må hun lige tage sig sammen, og så får vi altså en mega lækker reel. Bare så I også lige får videoen at se, så smider jeg den altså lige her. Det er ret vildt, ikke? Altså en kæmpe vej med træer og alt muligt rundt omkring. Så er vi bare de eneste mennesker, der overhovedet er der. Så den har jeg ligget og tænkt på hele natten, at når vi fik muligheden, så kunne vi godt lige lave sådan en. Jeg ville også godt have haft en af mig, men jeg er ikke i løbetøj, og jeg er ikke. Nej, så det er øvebøv. Jeg får min næste år. Vi har været hjemme, hvile benene. Christine går der. Og som I kan se, så er der stadig folk ude på ruten, der løber. Det er altså maratonet. Lige nu er de på omkring 4 timer og 40 minutter. Så må det ikke, at der lige om lidt er ved at være alle i mål. Det tænker jeg. I hvert fald inden for de næste 40 minutter. Så tænker jeg, så er det helt færdigt. Jeg ved ikke, hvad timecap er. Måske 6 timer, hvis jeg skulle give et konservativt bud. Men vi er på vej ned til vandet. For at døbe benene. Så kom vi ned til vandet, og jeg tror, at det er det samme som sidste år, at vandet, det er pissekoldt. Det er helt sindssygt. Det vil være god restitution for Christine lige at hoppe i vandet. Men selvom det er koldt, så er det nu også meget rart. Nu må jeg se, hvad du siger til det. Er det koldt? Ja. Ja, det er da mega koldt, ikke? Du skal lidt længere ud, så du får lidt op på benene. Det er. Nej, men det er rigtigt. Det er godt for restitutionen. Jeg filmer imens. Men her kommer vi nok til at stå i lang tid, hvis jeg kender Christine ret. Der går et par timer, før hun er derude. Ah, okay. Jeg tror måske, jeg bliver nødt til at tage det i mig igen. Vi har kun stået her 2 minutter. Prøv at se, hvor langt Christine hun er ude. Det kan sgu et eller andet, det her ferie. Specielt når man så også har lavet en PR. Så Christine, hun sidder over fandme og smiler, uanset hvor hun kigger hen. Det er fantastisk. Nu skal vi bare spille 500. Vi skal slappe af, spise noget mad og alt sådan noget. Så jeg tror egentlig bare, jeg vil slutte videoen af. Det var trods alt en race day vlog.
og ikke en vlog, så vi ses i morgen, hvor vi skal en tur til Botanisk Have. Så det håber jeg også, I vil kigge lidt med på. Vi ses.